Hej alle sammen og velkommen til YouTube Weekly episode 1. Mit navn er Oscar, og i denne uge skal vi snakke om blandt andet Rasmus Brohave og hans seneste succes på YouTube. Vi skal snakke om IQ Miller og hans rejse til Alanya med sin kæreste og to venner. Vi skal snakke om Brian from Denmark og hans nyeste Minecraft-serie. Og til sidst men ikke mindst skal vi snakke om Johanne Kulmets, som næsten har ramt en stor milepæl på YouTube. Til at starte med skal vi have gang i bloggerhjørnet. Rasmus Brohave har det seneste stykke tid haft stor succes på YouTube. Han er næsten oppe på 15.000 subscribers, og alene bare i denne måned har han fået næsten 3.000 nye subscribers. Rasmus har for nylig været en tur i København, hvor han blandt andet mødtes med Flamesman One, hvor de hver især lavede en video, som nu kan ses på deres YouTube-kanaler. Udover det deltog han for nyligt i YouTube Meetup 2014 sammen med andre YouTubers såsom iSilly, Jens Forum, Flamesman One, Novo Plego og mig selv. Vi går lige her en gang, fordi vi skulle lige have en lille break, fordi at det er lidt voldsomt, at der er så mange, og det er så varmt, så ja, vi skulle lige 7-Eleven en gang. Det er helt åndssvagt. Jeg kan slet ikke fatte det. Jamen, vi havde regnet med, at der slet ikke ville komme nogen, og så møder folk bare til tænk. Jamen, vi sad og skrev om, at hvad gør vi egentlig, hvis der ikke kommer nogen? Ja. Jeg var glad, hvis der kom 5. IQ Miller har for noget tid siden vundet en super fed rejse igennem sunfire.dk med stor hjælp fra hans fans. For en uges tid siden rejste IQ altså til Alanya i Tyrkiet, hvor de boede på Silent Beach Resort sammen med sin kæreste Maria og to kammerater. Vi har alle glædet os til at høre om hans ferie, og allerede nu er første afsnit af hans ferievlog tilgængelig på hans YouTube-kanal. Solen er fucking varm, og vandet er også varmt. Men det har sgu været godt indtil videre, men nu har jeg lige fået set lidt af stranden. Stranden er ved at blive smidt ud, og det har fandme været hyggeligt. Det var alt for denne uges del af bloggerhjørnet. Nu videre til gamerhjørnet. Brian from Denmarks nye Minecraft-serie har nu kørt siden den 21. juli og er nu nået til episode 8. I episode 7 af hans nye serie kan vi endda møde en speciel gæst, som før har været med i hans Minecraft-videoer. Det er hans datter Marie, som nu er hele 6 år gammel. Altså, du er faktisk blevet stor. Ja, sådan set. Ja, det kan man faktisk godt sige. Og hvis jeg var mindre, ville jeg nok ikke lyde sådan her. Nej, det tror jeg heller ikke. Det var alt for gamerhjørnet, nu videre til beautyhjørnet. Den dygtige modeblogger Johan Kulmets har næsten ramt 30.000 subscribers på YouTube og har for nylig medvirket sammen med IQ Miller i Stupid Ågårds serie En dag hos. Det var alt for YouTube Weekly dengang, men inden vi slutter af, får I her ugens spørgsmål. Hvilken YouTuber ser I allermest på YouTube? Skriv jeres svar i kommentarfeltet. Hvis du godt kunne lide den her video og gerne vil have, at den her YouTube-serie fortsætter, så gå ind og giv den et like. Tusind tak fordi I så med i denne episode af YouTube Weekly. Vi ses igen i næste uge.